Fremtiden er global. Fremtiden er digital. Derfor er det vigtigt, at I opbygger de kompetencer, der er brug for i fremtiden. Der er ikke længe til, at I store elever skal ud i verden. Vi vil gerne ruste jer så godt til fremtiden, så I kan forfølge jeres drømme. Jeg ved, at I allerede er klar til fremtiden og klar til at gribe de mange muligheder. iPad'en skal ikke overtage alting i skolen. I skal for eksempel stadig svede i idrætstimerne og arbejde med træ i sløjd. Men iPad'en vil give jer nogle helt nye muligheder i undervisningen. Først og fremmest giver den mulighed for, at det er jer, der er de aktive, når der skal læres noget. I kan allerede en masse med computer. I kan en masse med smartphones med videre. Mange af de ting vil fremover komme jer til gavn i skolen. For det er meningen med iPad'en, at I skal bruge de ting, I allerede kan, til at lære noget mere. I skal arbejde på måder, der passer til jer og passer til den digitale fremtid, vi allerede lever i. Og sammen med jeres kammerater og jeres lærere er jeg sikker på, at I vil få opbygget spændende undervisning, der gør jer både dygtige og handlekraftige. God fornøjelse med jeres nye iPads.